Foxy, som sagtens kan løbe fejlfrit. Hun har fået fløjte denne gang. Så, og så skal vi have til at koncentrere sig. Jeg er sikker på, at Toxy kan levere en super tid. Desværre nede på den første, men det skal ikke forhindre i et super godt løb og en god tid. Lene Toxy. Vi arbejder i hvert fald på sagen. Det er vores hurtige hænder. Vi leverer en super tid på 30-63, og er det ærgerligt med den nedrunding lige i starten. Ja, det er godt.